jeg, jeg kunne godt tænke mig at, at tilbage til sådan en og stort ret. Mm. Ja, det, det, man kan ryge i sin bil, uden folk bliver farvet og sådan noget der. Ikke fordi jeg ryger, men jeg siger bare, det kan godt lide det der. Det kan være, du får at ryge, når du får sådan. Det tror jeg. jeg. Jeg, vil gerne tilbage. Altså, og så er der også det der med, at jeg er blevet mere og mere øhm, deprimeret over flashy biler. Ja. Det er ikke fedt at have en flashy bil i Danmark. Nej. Det er ikke, ikke fedt at have en flashy bil nogen steder, men især ikke i Danmark. Øhm, jeg kan huske det, der er man kører i sin Porsche og sådan noget der. Der er en misundelse i Danmark, som man ikke finder nogen steder. Mm. Folk er nederen på en. Ja. Selvom en, min Porsche er en gammel bil, øh, så koster den det samme som en ny Passat, men folk er nederen over det. Men er det, det, er det ikke mere folk... nederen over, at man kører rundt i en øh, spritny sportsvogn? Jo, men man kan sige, at Porsche har generelt... Nej, men ja, det er, danskere kan ikke kende forskel. Danskerne er et meget uinteresseret bil folk Så hvis I ser en bil, der er lav med store fælge, som har en stor udstødning, så er man meget rig. så mm. er det bare. Ja. Så det er lige meget om det er en ny Ferrari eller en gammel Porsche. Folk er bare nede over for biler, der larmer en lille smule. Mm. Øhm, flashy biler, det er nederen øhm, at have dem i Danmark. Øhm, og det er virkelig træt af. Derfor skal jeg bare have det, at jeg købte en Toyota nu, Toyota Land Cruiser. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Selvom den er meget dyr en Porsche, så er den bare store firkanter til Toyota på, så tror alle folk, og man er en bondemand fra J Jylland, og så siger det ikke noget ting. Hvad med sådan en g wagen Er det ikke totalt passé? Eller og er det, det er så nederen. Ja, ikke? Altså, siger, sådan... Vores direktør har det svært, men han er meget godt, ja. at siger, Men det er, det er, hvad hedder det nu, øhm, det er ego. Man, ja. man, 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 er, man er ikke noget, man, man gerne vil vise, man er noget. Men man ligner også lidt alle andre, synes jeg, der ja, gerne vil jo, vise det. Ja, de det. Eller... det, er jo det. Det er en frygtelig bil. Ja. En færdig bil. Hvorfor <laughs> hvor, hvor, hvor var det? Mm, fordi at den ikke har skiftet form siden 1970. Så den er jo en militærvogn. Ja. Som ligesom hommeren af Arnold Schwarzenegger, at der er nogen i jorden, der gerne vil have, at den skulle være blevet lavet sin civilvogn. Og, øh, så, og så, altså, så er det bare lavet en civilvogn af en militærvogn. Det vil sige, at den koster, nu koster den, så altså, den er håndbygget i Østrig, kvalitetsmæssigt altså kvalitetsmæssigt er det en rigtig god bil, men hvis du drejer for hårdt med den, så vælter den. Mm. den Det, er bare en mærkelig form. Der er så meget vindstøj i bilen, når du kører 80 km i at du næsten ikke kan have en samtale. Den er en helt ny bil. Mm. Den kører max. det ved godt, hvilken model du har, men den kører måske ikke over 7 liter. en sådan der. Øhm, du sidder bare mærkeligt i den. Og den, retter heller ikke op, når du drejer. Sådan noget, fordi det er noget skulle du prøve at sidde en Dacia Dogger? Jeg skulle hellere at køre i sådan en der, sådan en <laughs> den der, det er 100% sikkert. Og så er det bare, hvad, hvad Puff Daddy, så det er bare rapperbilen nummer et. Det er ligesom, om Hummeren lagde op til, at G-Wagon blev populær. Altså sådan en samme form, ikke? Jo, bare sådan, det, bare... kan man, jo det, det, kan man faktisk sige. Det er livsmageligt.